Her kommer tre grunde til, at vi i Danmark burde legalisere cannabis. For det første, så synes jeg ikke, man skal gøre folk, der har et forbrug eller et misbrug af hash til kriminelle mennesker. Det hjælper dem i hvert fald ikke. For det andet, så er der ingen grund til at levere et milliardmarked til bander og rockere. Det er bedre, hvis de tjener pengene i Fakta og Superbrusen. Og for det tredje, ja, så skal staten altså bare blande sig udenom. Hvad du gør med din krop, det er op til dig selv. Legalize.